I dag er det 17. dag. 17. Hvor er du? Oho, du er i mark. Og de er godt nok ved at være store, de her. De er store, hva'? Store. Bye bye. De er godt nok nogle flotte. Hold op. 17. dag. Og masser af rød på. Prøv at se en gang. Wow. Suai. Det er og her henad. Hele rækken her. De udvikler sig rigtig, rigtig fint, synes jeg. Det ser godt ud. De er pæne. Her. Ja, det er flot. Det er fint. Christina, hun har fuld styr på. Der er masser af rød på. Ja, det er fint. Men vandet, det er sunken omkring 15 cm. Og ja, det er salat. Vegetable salat, ja. Og det her skal vi lige hælde noget vand på en gang i dag. Og så skal man huske, når man hælder vand på, og komme fertilizer, altså gødning i, til den slags, til den liter vand, man kommer i. Det kigger vi lige på en anden video. Nu er det et tjek sammen med Christina her. Oh, so I'm a big. God, very big. Not, not, not. Så har jeg også i dag her søndag haft møde med et par gutter, der var ude og se Tiny Beats og også vores grøntsager. Og der kan jeg bare sige, hvis det er sådan, du er interesseret i... Ja, so I. Wow, Stine, hun står her med. So I. Det er flot. Hvis du har en idé om at være med i tegnebis-projektet, så kan du allerede begynde at kontakte mig nu her. Om ikke ret lang tid, der får vi tegningerne på hele projektet ude. Men lige med hensyn til den video her, som er på YouTube, der vil jeg meget gerne have, at du trykker på subscribe, abonner og klokken. Og skriv en kommentar. Kommentar, der kan du bare skrive, hej Holm, eller god vind, eller god dag, og her har vi, her har vi Stina, hun. It's not flower, det er rigtigt. Ja, det er vegetable, no? Pak. Yes. Pak. Vegetable. Og så salat. Salat, ja. Og så skal vi lige tælle til 10. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10. Ej, det var næsten helt okay. Men så siger vi så bye bye.